Hej og velkommen til den her video. Jeg fik en kæmpe overraskelse af min mor og far. Det tror jeg også. Jeg fik den her. Sias og Mika. Yes, yes. Og du og Mika. Jeg fik Sias og Mika. Jeg fik Balu, Sias, Mi og Mika. Og Balu. Så, ja. Ja. Og så er jeg også den her. De her to, det er nogle klistermærker. Det er hvor man skal putte de der runde ned i hullerne. Jeg kommer på brosen af. Hvad står det her? Og så? Skal du så have på i skole i morgen? Ja, jeg skal have på i skole i morgen. Der er mange op for vores klasse, der følger sig, som Mika. Hej hej. Hej, hej. Hvor vil du? Hej, hej. Tak fordi I så med. Håber, at I synes, det var en sjov video. Hej, hej.